Det er Miraculous Ladybug, og undskyld. Og i dag vil jeg gerne sige undskyld for, at jeg har været så lang tid væk. Grunden til det er, fordi jeg har haft nogle tekniske problemer med min kamera. Så derfor blev jeg nødt til at vente så lang tid, så den kunne virke igen. Og jeg skulle virkelig diskutere med den. Men jeg er virkelig ked af over, at jeg har været væk i lang tid. Og jeg håber virkelig, at jeg stadig har alle mine subscribers med mig. Det håber jeg virkelig. Okay, men her som vi har her, det er Mariposa. Og med hendes glitrevinger. Hun er rigtig smuk. Og jeg vil virkelig håbe, at I kan tilgive mig. Virkelig. Gør det for Mariposas skyld, hvis I gør det for mig. Og alle de mariehøner, som jeg godt kan lide jer. Please. Det eneste, jeg bare lige ønsker mig lige nu, er lidt tilgivelse. Og lidt og tillid til jer. At jeg kan stadig blive ved. Så please tilgiv mig. Hvis I gør det, så vil jeg blive rigtig lykkelig. Og hvis I gør det, så kan jeg også skrive det ned i kommentarfeltet og give den her video en thumbs up. Og hvis I ikke har gjort det endnu, så subscriber I lige til en kanal. Det vil være dejligt. Og måske kunne I få lidt flere dukkeeventyr, hvis jeg har lyst til. Det kan I også skrive ned til kommentarerne. Og det var Miraculous med en virkelig stor undskyldning. Hej hej.